Hej, i det her klip vil jeg vise, hvordan man laver rødbedepuré. Start med at komme olie i en varm kasserolle, og så kommer vi de hakkede rødbeder i. De er selvfølgelig også skrællet. Så skal de have lov til at stege i 10-20 minutter, indtil de begynder at karamellisere og blive lidt sprøde i overfladen. Derefter så hælder vi en halv deciliter fløde i, og en halv deciliter grøntsagsform. Så skal det bare have lov til at koge, indtil at fløden den er begyndt at blive cremet. Og husk lige at smage til med salt og peber. Så skal vi have den op i blenderen. Og så skal den bare blendes ind til, at der ikke er flere klumper i. Og så er den klar til at servere. Og i det her tilfælde, der bruger jeg den til en fiskanretning. Og jeg synes generelt, den passer rigtig godt til fisk. Men det er jo selvfølgelig helt op til dig selv. Velbekomme.